Vi har lige haft 2 fantastiske timer her på Landbrugsskolen i Roskilde. Det har været en paneldebat om hestevelfærd, arrangeret af erhvervsnetværket Equilink. Der var blandt andet også et foredrag af forsker. Du er forsker, Janne, og du er det på Aarhus Universitet. Kan du fortælle om, fordi jeg bed jo mærke i, at du også fortalt om islandske heste, men hvad er det projekt går ud på, og hvad kan vi lære i islænderverdenen om det her? Jamen, det er rigtigt. Altså, der er generelt ikke super meget forskning på islandske heste, men der begynder at komme lidt. Og vi har for nylig lavet en undersøgelse, hvor vi har registreret konfliktadfærd hos islandske heste. Det første undersøgelse, det var på Island, så topheste, som konkurrerer på Island. Og der så vi videoer, som var tilgængelige på nettet, som vi kunne se ved helt lav hastighed. Og når man sætter hastigheden ned, så kan man bedre se alle de her små diskrete adfærdssignaler, som hestene viser undervejs. Vi så for eksempel rigtig meget mundåbning hos de islandske heste. Vi kunne også se, at en del af hestene, specielt når de blev reddet i korttøjletylt, havde en spids overlæbe. Og de samme heste viste ikke det her spidse overlæbe, når de blev reddet i langt tøjletylt. Så sandsynligvis er der en eller anden sammenhæng til tøjletræk. Og generelt så det her med at få fokus på de forskellige små typer af konfliktadfærd, nogle diskrete adfærdstyper, som hestene viser, det er jo noget af det, vi skal have fokus på for at sikre hestens velfærd fremadrettet i sporten. Så det er den ene del af det projekt, som vi er i gang med, det var at registrere adfærd fra et stævne, der allerede var afholdt på Island. Og så er det meningen, at vi her i foråret også skal ud til en del islænderstævner i Danmark, hvor vi gerne vil registrere mundsår hos hestene, og så sætte det i sammenhæng med de typer af konfliktadfærd, som vi ser hestene viser. Og det er blandt andet foranledet af, at vi hos varmblodsheste har set en sammenhæng mellem konfliktadfærd omkring hestens mund og så forekomst af mundsår. Hvornår er det så dig, vi ser ud til stævnerne her i foråret, og hvordan foregår det? Kan du fortælle lidt om det? Det er ikke helt planlagt endnu. Altså, jeg vil sandsynligvis selv være til stede ved nogle stævner, og det handler om at få taget nogle gode videooptagelser, som vi efterfølgende kan se i langsom gengivelse. Så jeg kan ikke love, at jeg kommer til at være til stede ved alle stævnerne, men jeg vil sikkert være med nogle af dem her. Ja, for du siger, at det er faktisk ret svært at se, fordi det går meget stærkt med de islandske heste. Og hvad vil du foreslå der? Altså, det er simpelthen vi er nødt til at se det i langsom gengivelse. For eksempel hos varmblodsheste i dressur, der er tempoet ikke højere, end man kan nå at registrere konfliktadfærd, hvis det er det, man fokuserer på. Altså, jeg ved godt, dressurdommerne er fokuseret på en masse andre ting, men man kan godt nå at registrere konfliktadfærd ud fra en video, der køres i almindelig hastighed. Det kan man simpelthen ikke med de islandske heste, fordi det går så stærkt til stævnerne. Så det er rigtig svært at nå at se noget, og specielt for dommerne, som sidder i en vis afstand fra hestene. Det vil være virkelig svært for dem at nå at registrere de forskellige typer af konfliktadfærd. Men hvis man nu får nogle gode optagelser, som man kan se i langsom gengivelse, så dels er det jo det, vi bruger forskningsmæssigt til at få data på det, men hvis vi skal bruge det i praksis, så tror jeg, det vil være nødvendigt for dommerne også at have nogle sekvenser, hvor de kan se noget replay i langsom gengivelse, for bedre at kunne holde det her fokus på, hvad er det egentlig for nogle signaler, som hesten viser os. Oplever hesten, at det her er en positiv situation, eller oplever den måske smerte og ubehag, og derfor viser konfliktadfærd? Meget spændende, og spændende også hele den her udvikling. Vi glæder os rigtig meget til dels at byde dig velkommen på stævnebanerne, men også at følge jeres projekter omkring konfliktadfærd, også hos islandske heste. Tak skal du have.